Sexy pandekager. Jeg er hård, det ved I. Den er der her. Hvem der skulle pigen vælter man kan købe sin. Blammer! Flimmer med de søndagsbarn. Om mink du kalder. Spejker de naller. Vi taler god for han vil have søndagsbarn. Om mink du kalder. Ej. Ej, han crashede. Fuck! Shit. Er I okay? Ja, den er der motorcyklisten. Stefan, hvad laver du på bagsædet? Hold kæft. Tror du, han klarer det? Jeg er lige i gang med at synge, så hvis du lige vil lukke røven. Er du virkelig til, når du afbryder en sang? Jeg kan slet ikke finde rytmen nu, hvis du... Jeg har lyst til at skyde dig lige i dit fede vammelhoved, som du sidder derovre og ser dum ud. Du skal dig da rulle vidt, du er dit. Det er det grimmeste ansigt, jeg har set i mit liv, det der. Din fede pik. Det er bare is, der Kan jeg få nummer på jeres dame der? mig? Nej, på hende kvinden der. Så er det politi, Mathias. Han sælger typen, ja, men der er ikke så meget at gøre ved det. Vi er 3 mænd herinde. Er der ikke en kvinde? Hvad fuck er kvinde? Skal du forestille jer at være en kvinde, eller hvad? For fanden, ja. Og hvad siger du? Nej, jeg tog fejl. Der er en her. Sikker rydde. Er du okay, bror? Wow, hold da kæft, ja. Vi alle sammen elsker det. Ved du hvad, jeg har sgu en god idé til jer, drenge. Hvis I og kvinde deromme bag, eller vi ser slet ikke køn, vi ser kun personer i SAS Pizza. Så det er skønne mennesker. Nede med Mirror Park, der er der den hyggeligste lille julemarked. Nej, det var lækkert. Jeg er lige med at forklare noget her, du skal ikke afbryde mig, mens jeg snakker. Jeg siger til dig, wow! Jeg snakker lige til jer! Altså, hvad fanden er det, der foregår med den her samtalestruktur? Jeg står her og blotter mit hjerte og fortæller jer om alt muligt. Jeg står afbryder mig, jeg skal ikke finde mig i det, hvad det der foregår med jer. Jeg er nulbuddet niks. I skal ikke afbryde mig, når jeg snakker. Jeg har jo hørt det. Det skal slet ikke begynde på det der. Det er høre på det. Nej, den her vej. Jeg bestemmer det. Vi lukker det. Nu, ro i retten. Altså, snakker vi bare for at snakke nu, eller? Nej, tænk en person. Okay, jeg sætter Stein Bakker på. It's me.